Take 232. Action. Jeg skal så vise jer tretrinsreglen. Vi har en graf med y og x-værdi, og det vi egentlig skal finde ud af, det er hældningen på parablen. Og så har jeg sat to linjer her, hvor den ene er faktisk y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og det den egentlig skal, det er at gå ned mod 0 og blive den her streg. Så det du starter med, det er at sætte funktionen af f. Fanden har jeg sat lortet? Det er lige meget. Den er x2, eller x i anden her. Så sætter du ligningen op sådan her, og sætter din funktion ind, og så kommer den til at se sådan her ud, hvor at du laver det dobbelt af produktet, og minus det med x0 i anden. Så det du gør, det er, at det her går ud med hinanden, og så kommer der til at stå h i anden, 2 x 0 h, og så skal du egentlig bare dividere det med h, det vil sige, at du tager den ud og den ud. Og så tredje trinet i, det var det første, og det var det andet trin. Tredje trinet er egentlig bare, at du sætter det du har fået ud af nu, h plus, og så sætter du h er lige med 0, og det vil sige, at de her går bare ud, og så er hældningen 2x 0. Og det vil så sige, at de her to, eller den her er gået herned til,